Velkommen til Kunstkalenderen. Hvordan blev Hammershøi egentlig modtaget? I dag er der jo ingen tvivl om, at Hammershøi er en af de allermest anerkendte danske kunstnere internationalt. Men hvordan var det dengang? Blev han modtaget godt, og hvad med udlandet? Allerede fra akademitiden var der blandt kollegaerne, hans kammerater og lærere, jo ingen tvivl om, at Hammershøi var et særligt talent, og hans tilgang til kunsten var noget særligt. Der var det også ret overraskende, at han får en lidt bumpet start. I 85 modtager han ikke den Neuhausenske pengepræmie, som alle havde regnet med, at han ville få. Det bliver afvist. I 88, ung pige, der syr, der bliver det også afvist. Og det samme sker i 90, hvor hans værk Sovekammer også bliver afvist. Men det betyder faktisk, at der er rigtig mange kunstnere med en Johan Rode i spidsen, der siger, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, at en gammel traditionsbunden institution skal bestemme, hvad der er god kunst, så der bliver skabt den fri udstilling. Og her udstiller Hammershøi jo resten af sit liv. Så han er med indirekte til at skabe et nybrud, hvor på den frie udstillingsbygning er det jo kunstnerne, der selv er med til at vurdere, hvad er egentlig god kunst. Det bliver nogle nedslag, fordi Hammershøi i sin samtid jo bliver meget anerkendt, både herhjemme, men også i udlandet. Som for eksempel i 1904, hvor en af tidens store digter, Rainer Maria Rilke, ser det her værk af Hammershøi i Düsseldorf. Og insisterer bare på at komme til at møde Hammershøi. Det gør han også, fordi han har en plan om at skrive om Hammershøi. For han tolker Hammershøis værker som, at Hammershøi besidder en utrolig menneskelig indsigt, som han gerne vil være med til at videreformidle. Rilke og Hammershøi mødes. Det viser sig så, at kommunikationen er en lille smule besværligt gjort, fordi Hammershøi, han kan ikke tysk. Så det bliver ikke til noget, og Rilke kan ikke så meget dansk, selvom han forsøger at lære noget. Men Rilke udtaler faktisk noget, som er ret væsentligt omkring Hammershøis værker, og som jo er blevet til et omdrejningspunkt i forståelsen af Hammershøis værker. Rilke skriver, Hammershøi hører ikke til dem, man skal tale hurtigt om. Hans værk er langt og langsomt, og i hvilket øjeblik man end begriber det, vil det altid give fuld anledning til at tale om det, som er vigtigt og væsentligt i kunsten. Hvordan blev Hammershøi modtaget? Jamen det ændrer sig over tid. Han når at få stor anerkendelse i sin samtid. Han dør i 1916. Umiddelbart efter så bliver der oprettet en Hammershøi-sal på Statens Museum for Kunst, hvor mange værker, blandt andet fra hans gode ven Alfred Bramsen, kommer til at hænge. Og det gør de frem til 31, så synes man, at Hammershøi det er en lille smule gråt og støvet. Så det bliver returneret. Så går der så nogle år. I 55 er der en udstilling, hvor man så mindes, at der var jo noget særligt ved de her malerier. Men vi skal faktisk op til starten af 80'erne. En stor udstilling på Ordrupgård og en øget interesse internationalt gør, at Hammershøi i dag jo er en, som bliver udstillet mange steder. I USA, i Spanien, i Japan. Så på spørgsmålet om, hvordan han bliver modtaget, ja, her og nu, jo tak. Fint, fordi han skaber jo et åbent maleri, hvor man ligesom kan læse sine egne betydninger ind. Man kan reflektere over det. Der er plads til os. Og lurer mig lige, hvor ikke der skulle være en personlig reference, om den handler om isolation, corona, ensomhed eller skønhed. Fordi der er jo altid en betydning. Mindst. Der er jo aldrig ingenting.